Her på Hjortshøj Plejehjem så har vi haft to projekter. Og det ene projekt har handlet om at forebygge udadreagerende adfærd hos beboere på plejehjemmet. Og der er medarbejderne blevet kompetenceudviklet til at kunne bruge målrettet sang og musik i deres dagligdag. I det andet projekt der har vi arbejdet med aktionsforskning, og hvor beboere, pårørende og medarbejdere og forstander har været involveret i at arbejde med at sætte fokus på, hvordan sang og musik kunne blive en integreret del af kulturen på plejehjemmet. Alle medarbejdere, der er på plejehjemmet, de er blevet kompetenceudviklet. Blandt andet har alle fået basisundervisning. Vi har også haft mesterlærer i praksis, som betyder, at musikterapeuten, som er ansat i projektet, samt jeg har indgået i forskellige konkrete situationer sammen med medarbejderne, hvor vi har set på nogle situationer, der har været udfordrende for dem, og så på, hvordan er det så, vi kan gå ind og bruge sangen og musikken hos den enkelte konkrete beboer ud fra vedkommendes behov, og ikke mindst ud fra, hvad det er for nogle musikpræferencer, den enkelte beboer har. Noget af det første, vi gjorde, da vi startede det her projekt, det var at begynde at indhente alle beboernes musikbiografier. Alle mennesker har på en eller anden måde en musikidentitet, og den musik, man har hørt sådan i sin ungdom og sådan lige tidlig voksenliv, er det, som man vender tilbage til, at for mange bliver ved med at vække en genklang. Så musikbiografien har egentlig været der, hvor vi startede med at kortlægge, hvad er det egentlig, den enkelte beboer godt kan lide, og også, er der noget, de ikke kan lide. Det er ikke altid godt at synge eller spille musik, og det er jo også en del af det her at vide, hvornår er det så, vi bruger det. Altså, det kommer an på, hvad humør man er i, hvad humør jeg er i. For eksempel, når jeg kommer over til Annie, og hun laver noget pjat med musik, så laver vi også det. Men når jeg ligger sådan og skal vågne om morgenen, så kan jeg bedre lide noget stille musik. Morning Has Broken på guitar, og I skovens dybe stille ro, så nogle stille, pæne sange. Og jeg ved en lærkerede, så nogle, som jeg kan ligge og tænke med på. Der var en dag, hun kom til at sætte noget forkert musik for os til mig. Jeg var lige ved at hoppe op af sengen for at høre Kim Larsen. Det var ikke meningen. Om morgenen, der glemmer jeg i hvert fald, hvor ondt jeg har. Når jeg får musikken tændt, der er lidt svært at få det helt væk, men det er i hvert fald dejligt. Musik gør meget. Det er meget. I læringsprocesserne med medarbejderne er der brugt videoeksempler fra deres konkrete praksis. Det har betydet, at vi simpelthen har set klip, hvor de har arbejdet sammen med beboere i dagligdagen. Og det har for eksempel været i plejesituationer, hvor det har været vanskeligt at hjælpe beboerne, og hvor de har brugt sang og musik som indgangsport til at få en god kontakt med beboeren. Du skal vaske dine tænder. Jeg har vasket dine hænder. Det er ikke kun på grund af den grimme sne. Jo, en lille smule, jo. Men hvis snedet holder ud af sin skrælle bag, bilen falder ud. Den indledende kontakt, den har stor betydning for, hvordan det er, beboeren føler sig tilpas, hvordan hun føler sig set, mødt og forstået i kontakten. Og det danner basis for, at der virkelig kan komme en positiv situation ud af morgenstunden, hvor det måske kan være vanskeligt at hjælpe beboeren, og hvor hun måske i andre sammenhænge så vil kunne modsætte sig at få hjælp til for eksempel at blive vasket, eller til at komme i tøjet, eller i det hele taget bare komme op af sengen om morgenen. Mine mande var forkerte minde, og hun... Skal jeg synge hende? Den frække? Ja, den kan jeg bare synge. Ja. Min Amanda er forkerte minde, og hun arbejder. Som musikterapeut så er meget min faglighed det her med, hvordan man skaber en kontakt, og hvad er det egentlig, der indgår i en kommunikation? Det er en meget lille del af den samlede kommunikation af egentlig ord. Så hvordan er det, vi bruger vores stemme? Taler vi højt, lavt, hurtigt, langsomt? Og pause holder vi? Altså alle de her musikalske elementer, som gør noget i kontakten med beboeren.
Brugen af sang og musik, det skaber et positivt samvær med beboeren, og det handler ikke om at have den store sangstemme, men det at bruge sin krop og sit toneleje og mimik og stemmeføring. Det at have fået nogle værktøjer og nogle redskaber sammen med min faglighed har gjort, at jeg kan agere i en mere positiv interaktion med borgeren. Som medarbejder har det været udfordrende at skulle se sig selv på video, men samtidig givende, det er der, hvor vi har fokus på det positive og det, som lykkes. Det er samtidig det, at det er kollegaer, vi ser på filmen, og beboerne, det gør, at det bliver meget praksisnært. I forhold til det projekt, der er sat i værk her på Hjortshøj Plejehjem, så har vi taget afsæt i en online-manual, som er udviklet i forbindelse med et aktionsforskningsprojekt, der handler om at bruge sang og musik målrettet i demensrehabiliteringsindsatsen. Og det her projekt omkring kompetenceudvikling af medarbejderne har handlet om, hvordan er det, vi forebygger udadreagerende adfærd hos beboerne. Og det er det, der har været fokus, og det er derfor, det også har været vigtigt, at det er i konkrete plejesituationer, der hvor medarbejderne er udfordret, at vi sætter ind i forhold til at kunne bruge sang og musik og musiske elementer målrettet. Udover at bruge sangen og musikken målrettet i forhold til de enkelte plejesituationer, så har det også været fokus på at bruge sangen i fællesskab, til at styrke fællesskab imellem beboerne. Alle beboere og pårørende og medarbejdere og forstandere har været involveret i processen. Og det er blandt andet affødt, at beboerne har været med i sangskrivning, og der er komponeret 4 sange. Og ud fra de resultater er der igangsat, ud fra beboernes ønsker, at der bliver kor hver 14. dag her på plejehjemmet. Der er dansarrangementer, og der er også musikklub, hvor man simpelthen for eksempel sætter et tema på hver gang, og der kan være musikquiz. Men alt sammen noget, som beboerne har haft deres fingeraftryk på. Det her med musikken, at de har fået det så koncentreret igennem de sidste 2 år, det har været fantastisk for dem. De har glædet sig til at skulle til de forskellige arrangementer, ude i opholdsstuen kunne diskutere, kan du huske den melodi, og den melodi havde jeg til mit bryllup, og den melodi, den dansede vi til, og det sammenhold, der har givet mellem husene på tværs, og I har lært personale, der kender de andre huse. I besøger hinanden i jeres boliger, og alt det gode, der er kommet ud af det, det er helt fantastisk. Det er rigtigt. Det bliver for rigtig meget, du er ja, det synes sammenholdet. Jeg ja. Vi har en fysioterapeut, hun sagde, at hun har været her i 9-10 år, og hun har aldrig oplevet sådan sammenhold som nu. Og hun synes, det var så glædeligt. Ja. Og det påvirker også os som pårørende, når vi kommer, at vi tit må gå forgæves, at de er til arrangementer, de hygger sig med hinanden. Vi har udviklet et koncept, der hedder musikborgerkonferencer. Det er med udgangspunkt i en personorienteret tilgang, og det formål det er med musikborgerkonferencerne i fællesskab med pårørende at kigge på de her udfordringer, der er på beboerne, og sammen iværksætte nogle konkrete indsatser med sang og musik for at undgå eller minimere, at beboeren for eksempel har en udadreagerende adfærd. Et stort fokus i projektet har også været at arbejde med lydmiljøet her på plejehjemmet. Er man ældre, har demens eller har man dårlig hørelse, så kan man ikke sortere så mange lyde på én gang. Så man har simpelthen brug for at skære nogle overflødige lyde væk. Selvfølgelig er der nogle lyde, man ikke kan skære væk. Opvaskeren, den skal altså køre ind imellem. Men man kan godt planlægge, at den ikke lige kører samtidig med, at man sidder og spiser for eksempel. Den her investering, vi har brugt de sidste 2 år på, den har vi slet ikke råd til at lade være med at bruge fremover. For vi kan se, at det giver resultater, og det giver gode resultater. Vi kan undgå klagesager, medarbejderen har fået øget deres faglighed, deres arbejdsglæde er øget, beboernes trivsel er også øget, og vi har fået forøget godt samarbejde med pårørende. Vi har brugt det til individuelle beboertiltag, vi har brugt det til gruppetiltag, vi har brugt det i forhold til palliation, og vi har også haft meget fokus på vores fælles lydmiljø, og det vil vi fortsætte med. Musik oplever vi er et redskab, vi kan bruge til vores borgere,
at mindske udadreagerende adfærd, og vi føler os rigtig privilegeret, at vi har kunne deltage i et sådan projekt. Yeah.